Oh my, Det er ligesom en seriøs optagelse til dig, der var fortæller. Ja, den blev jo så lige smadret med underlig barn her. Det er så også mange andre ting, man kommer ned. Smadret et barnehoved der, mand. Smadret, men... Du har lige udlagt mit perfekte hår, far. Yes! Fuck, jeg er sej, man. Woohoo! Du er træls! Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brumbas. Min kanal. Vil I godt tælle mig? Det er i dag, at Kirsten hun bare ligger over ferien. Det går hun faktisk dem tit. Min datter, hun larmer, som altid. Syr jok, shok, shok, shok. Nå, den virker nu. Lige meget. Jeg har vist hende, hvor mange gange hun skal køre den ned over kanten, og det gør hun, ja, det gør hun ikke, når hun gør det. Hun gør det ikke ordentligt. Så uanset hvor meget hun siger, det gør jeg! Så gjorde hun det, for ellers har hun fået noget ud. Ja, lige præcis. Til sidst, og det er for sent. Godmorgen, det er mig, der siger vloggen i dag. Kun dig? Jeg skal sætte nemlig ikke. Det tror jeg faktisk gerne, ja. Nej. Der er ikke nogen, der gider dig, Emma. Du skal bare tie stille. Jeg skal lige se mine bukser. Så jeg kører barn til Hobro, og så ses vi senere ude i bussen. Jeg valgte ikke at optage ned i Hobro igen i dag, og jeg tror også, jeg vælger ikke at gøre det i morgen. Så vi har haft et par dage, hvor min datter har været hjemme, og hun kan ligesom se, at det ikke er kameraets skyld, at jeg skal have Måns. Fordi hun tror nemlig, om du gør det altid foran kameraet. Ja, kameraet, så er du anderledes, når kameraet ikke er der. Nej, det er sådan set ikke, det er offentligheden. Men det er sjovt nok, hvorfor kan jeg hænge ud af vinduet og råbe og skrige hendes navn, når jeg kører derfra? Men at vlogge en video med et kamera, det er fandme svært. Hvorfor? Det forstår jeg bare slet ikke. Om det er du så meget. Du kan slet ikke være i sig selv. Farvel, Emma. Vi ses, når du kommer hjem, Emma. Ha' en god dag, Emma. Elsker dig, Emma. Og så kørte jeg. Det kunne bare slet ikke. Sådan noget synes jeg bare mega sjovt et eller andet sted. Men hvorfor er det så svært for mig at vlogge med et kamera offentligt? Fordi jeg giver mig selv opmærksomhed, men jeg giver også min datter opmærksomhed. Jeg forstår simpelthen ikke det system inde i mig selv. Det forstår jeg bare ikke. Velkommen til bussen. Hvis vi datter er hjemme i næste uge, så vlogger vi også i Hobro der. Der er edersprudt her med koldt i dag, man. Som er one way koldt. Min egen bil siger minus 1 grad, og den her, den siger plus 1 grad. Saltbøsserne har været ude her til morgen. Ja, det er værd noget. Det er sgu noget værd noget, dog. Oliefyret her i duer overhovedet ikke. Jeg har sat den til en gang. Jeg ved, den tryk på den. Det gider den så åbenbart ikke. Lort, det oliefyret. Og i går, der gad den godt, mens jeg kørte, men den gider ikke, når jeg holder stille. Altså, når motoren er slukket, der gider oliefyret ikke at arbejde. Se, nu er oliefyret så gået igen. Jeg kan overhovedet ikke se, hvad man skal have et oliefyr for, hvis lortet ikke virker. Men ses! Tag dig sammen, lav et ordentligt oliefyr. De fuck! Jeg har valgt at tage huden på, for der er et problem med koldt. Jeg ønsker lidt, at jeg havde taget min handske med. Men blomsterne begyndte at skyde op her og der og alle vegne, og så tænkte jeg til mig selv, så er foråret på vej. Får vi ikke flere køl i dag? Vi får ikke flere minusgrader? Vi får ikke noget som helst, for det bliver så godt! Så er der kraft inden frost på forruden, og så er der eddermame bare så koldt, man burde have sin handsker på, når man render rundt udenfor. Og så Og det værste af det hele, der er, det er det her, det er vandkoldt, der er tåget lige nu, så der er det jo... værst i skolen. Hvad er så dit problem? Er det en fotovogn et andet sted? Nej, det er min kære lille læbepige, hun vil gerne ikke med i dag. Nå, okay. Det skal hun så blive fri for? Det kan man godt. Man kan godt melde sig fri. Så bliver fri. Vi ses, når skolebørnene er samlet op og blevet sat af. Så vil jeg sætte mig til at høre noget musik. Vi ses senere. Woohoo! Jeg har læst skolebørnene af. Nej, jeg har samlet dem op faktisk. Jeg har faktisk samlet dem op. Og så smed jeg med. Yeah! Oh yeah. Min lille læbe pige skulle ikke med, det vidste jeg godt. Og det var godt. Det er okay. Det skal der ikke noget. Der er ingen, der dør af det. Woohoo! Hun får det måske bedre. Vi har lige taget en fridag. Og det skal der være plads til. Det er det godt nok. Og jeg vil bare så sige, at jeg har samlet dem op, jeg har læst dem af, og nu er jeg på vej over for at tanke. Og det er hyggeligt, har jeg lige bestemt. For helvede, Brian, jeg er træt. Men jeg gik i seng klokken... Eller jeg gik i hvert fald... Jeg slukkede tv, da klokken er 20.13. Hvorfor gjorde jeg det? Hvorfor bemærkede jeg det? Hvorfor vidste jeg, at der var så præcis 20.13? Det var fordi, at min datter, hun gik i seng klokken lidt i 7. Vi satte en film på, og så hun lagt sig ned på og så hun bare faldt i søvn. Jeg var lige ude for at hente noget ud i... Hvor fint var jeg henne for at hente noget? Nej, jeg er ude for luft, Kirsten. Det var sådan noget.
Jeg var ude for at lufte Kirsten, og så den tid, jeg var væk, der var min datter simpelthen lige skvattet om på sofaen. Så kunne hun ikke mere. Så må hun jo, far, jeg kan ikke mere, jeg går i seng. Og så på vejen i seng der, ude for at børste tænder, så walala, walala, walala. Så larmer hun bare, som hun plejer at gøre, så siger, nu stopper du kraftedeme. Du var træt lige før, ellers så fiser du ind på den sofa, så ser du den film færdig sammen med mig. Gider simpelthen ikke det pis med dig. Du skal ikke larme, når du er på vej i seng. Så er man træt, så går man i seng. Så skal man kraftedeme ikke larme. Og hun var ved at gejle Kirsten op også og sådan noget. Ej, det er fandme mærkelig adfærd. Hvis man er træt, så går man som træt, og så går man i seng. Så skal man sgu ikke til at piske min stemning op og larme, så jeg ikke kan se den film, jeg er gang i. Hvad fanden er for noget? Og herr Pers, nu spurgte du, om vi ikke begge to skulle bo der, og huset ikke var bla bla bla. Så stor hus er til det. Det er et plan, og det er 124 kvadratmeter. Og det giver altså ikke ret meget plads til to mennesker, og slet ikke to larmende mennesker. Men igen, du er nok også meget mere large end jeg er, meget mere forstående end jeg er. Det med, at børn, de skal også være der og have lov til at larme og alt sådan noget. Det er sådan, det tænker jeg, det er lige dig, fordi du kan godt lide børn. Du har valgt at få 7 af dem, ikke også? Vi har lige nogen her, der er ved at tegne på vejen. Tegn på vejen er et stregn på vejen i Spanien. Så jeg holder bare der og snakker. Nej, det kan I ikke se. Hvis jeg gør sådan der, så kan I lige se det. Woohoo, tror jeg. Men det der med børn. Altså, jeg er egoist. Og jeg er meget egoist. Så nej, der er plads til mit barn. Hun kan få lov at være der. Hun skal ikke være der. Åh, nu har Persen ved at gå fuldstændig selvfølgelig. Herr Pedersen, jeg beklager meget, men min ADHD giver mig den her store egoisme. Den her store egoist-afdeling på mig. Der gør, at jeg har svært ved at indgå i parforhold. Jeg har svært ved at højst sandsynligt også indgå i faderligskab. Og jeg har også svært ved at være large, ligesom du er på mange områder. Og så bare sige, det er børn, de skal være. Nej, kraftedeme nej. Hun kan pisse ind på sit værelse og lukke sin dør, kan hun, hvis hun skal larme. Og stadigvæk, selvom hun den dør den lukket, så kan jeg stadigvæk høre hende. Jeg har faktisk overvejet at anskaffe mig sådan en branddør, hvor lydisolerende branddør. Så når den lukker ind til, så siger hun, så ved man, så døren lukket. Den hun har nu, der den anden dag, der forsøgte hun at smække mig, så sprang den op igen. Og det gav stadigvæk sådan et, nej, det gav ikke et brag, men det gav faktisk den lyd af sådan en branddør der. Hunk. Og så stod hun så, hvad fanden sker der der? Nå, så smækker hun ikke til. Smok! Så sagde jeg så, nå, okay. Lort unge, lad være med det. Sådan er det bare. Jeg kan ikke gøre ved. Det er ikke min skyld, og jo, det er min skyld, men det er ikke min skyld, men det er min skyld. Jeg er da ked af et eller andet sted, det sagde jeg også til min datter i går, at jeg ikke havde fået at vide, at jeg havde haft ADHD, siden jeg var... At jeg først finder ud af det i alderen af 30 år. Ikke fordi, at det skal være en undskyldning eller noget som helst, men nu sidder jeg og tænker på min datter. Hun har svært ved at være i skolen, hun har svært ved at være i sig selv, hun har svært ved at være i offentlig rum, hun har svært ved åbenbart også at ringe til PostNord og så sige, PostNord, I har en pakke af min, der mangler en adresse eller en nummer eller et eller andet. Det kunne hun heller ikke. Og gå op til postkontoret, skulle jeg til at sige. Pakkeafdeling, pakkeudleveringen. Det har hun også svært ved. Altså, hun skal virkelig nå sig sammen til at gøre det. Det at køre med tog er åbenbart også et problem for hende, men hun gør det alligevel, fordi hun skal. Altså, og det var efter, vi snakkede med dem der på det der gruppe der i går. Der virkede det lidt, som om de sad og tog en masse notater af, hvad hun eventuelt, hvordan hun havde det indeni, efter moren var afgået. Det var ikke så, det var... Jeg ved ikke, om det er heldigt eller ikke heldigt, at de tager notater. Det er jo bedre, at de får hjulpet hende. Det eneste, jeg sidder og tænker, det er bare at tage notater, få skrevet ned, så vi kan gøre noget ved det der, så vi kan få hjulpet barnet. Men lige i øjeblikket kan vi ikke rigtig gøre noget, som sagt. Lægehuset, totalt lokalt lægehus, er uden læge, desværre. Ellers havde jeg været deroppe og snakket med dem og så sagt, hvad nu gør man den der? Gør noget ved den. Fix den. Jeg er ikke helt, hvor jeg skal være, men jeg er meget tæt på, tror jeg i hvert fald. Det tror jeg selv. Jeg var jo for tanken. Det var vist der, vi var. Halli, halli, halløj. En mand i undertøj. Ja, dametøj. Nå, det er lige mig. Om man har undertøj eller dametøj på. Ingen af tingene burde bæres. Eller, det gør det. Altså ikke nu. Ej, det ved jeg ikke. Undertrøje og tanktop, er det egentlig ikke lidt det samme? Jeg ved det ikke. Tanktop, det lyder bare sejere. Så er det ikke en undertrøje. Svedet. Jeg har været hjemme og redigere. Jeg har været hjemme og fundet at spise. Jeg har været hjemme og lufte hunden. Og jeg har lettet anker igen for at køre op til mine 12 barn. For jeg har kun én barn i dag. Der er én barn i dag, jord. Cool. Så jeg er på vej op til storskolen for at hente den ene barn. Klokken til 12. But why? Så har man bare lagt sådan en bunke jord. Det var det, der. Det bliver godt.
Jeg glæder mig helt vildt til weekenden. Jeg glæder mig til, at jeg skal streame. Jeg kan faktisk ikke vente. Altså, det er hyggeligt at streame. Streaming is very, very hyggelig. Gud. Jeg burde faktisk ønske dig god weekend nu, fordi at det er fredag, når du ser den her. Så jeg burde i princippet ønske dig rigtig, rigtig god weekend og alt sådan noget der, fordi du skal have en god weekend. Og hvis du har tiden, må du gerne kigge over forbi min stream og sige hej dog og sådan noget der. Og hvis du ikke har lyst, så lad være. Det skal du ikke. Det skal du overhovedet ikke være ked af. Slet ikke, når jeg spiller zombie og UT, fordi så har jeg ikke. Så har jeg intet fokus, som jeg overhovedet. Det er noget værre pøst. Så går det ikke, eller går ikke. Jeg håber, du har haft en god weekend, og jeg håber, du får en god weekend. Det var det, jeg mener. Fordi jeg har haft det, skal spørge om i morgen. Det er altså lige noget, jeg skal huske at inkorporere i mit hovedsystem. Det er torsdag, ikke også? Jo. Så er der barberingsdag i morgen. I dag har vi ikke barberet det, så der har bare været lov til at være doven. Det er fedt. Fedt at være doven. Det er også nogen, der bliver fedt af, har jeg så fedt. Man skal også på, at man går for mig i dag. Gud, jeg skulle have ringt fra min datter til Post Danmark. Nord. Post Nord. Fuck, det er glemt, jeg skulle. Jeg tror, det er en XL-byg, der har parkeret kort tid før chikanen. Og så kom jeg i ræsle. Holdt lastbilerne fort længere op ad gaden. I morges var der mega koldt. Lige nu er der 4,5 grader, men på grund af solen står ind i vinduet, så føles det faktisk rigtig varmt. Så jeg var bare lige ved at gå i panik. Jeg kunne godt lige blive med i step. Det er også mærkeligt steder. Men igen, hvis man skal af med varer, så skal man af med varer. Så er det jo sådan, det her. Så må jeg ikke gøre det anderledes. Hunde, Bobby Olsen. Vi ses, når jeg har afleveret den der skulebarn. Så må vi se, om Überfyrsten har fundet på noget, eller ej fundet på noget. Kanon til Bobby. Lige pt, så har Überfyrsten ikke lagt noget ind, efter hvad jeg kan se her. Så, og jeg har ikke hørt fra ham, jeg har ikke fået nogen sms eller besked fra ham, så jeg går ikke ud fra, at der er noget fra ham. Jeg har samlet min 12 pige op, samlet hende op, og jeg har sat hende af nu. Og nu er jeg på vej hjem, så vil jeg lige redigere lidt igen. Og så skulle jeg gerne vente, gøre mig klar til min 14-tur. Min lokaltur. Min lille lokaltur, skulle jeg gerne hjem og vente på. Men mindre jeg får en eller anden panikopring, eller et eller andet, hvor der skal ske et eller andet. Eller indtil jeg har lagt noget ind foran, hvilket jeg tvivler på, for ellers vil det nok komme nu. Så jeg vil bare sige, at jeg har gjort det, jeg skal, og nu er jeg på... Nu er jeg på vej hjem, man. Jeg er på vej hjem, man. Ned til byen, og så må vi se, om jeg kan undgå lyskrydset, men det tvivler jeg lidt på. Jeg tror, de er ved at være langt nede i byen i øjeblikket. Hvis jeg skulle være heldig, så er det den lige før tanken, men jeg tvivler på det. Jeg tvivler ekstremt meget på. Men de er åbenbart ved at skifte hele fortorvet, har jeg fundet ud af. Jeg har ikke snakket med nogen om det, men det er det, jeg har fundet ud af, fordi de fortsatte efter Spar, så jeg tænkte, skulle det ikke bare være fra skolen og så til at med Spar? Nej, de har simpelthen taget over fra skolen af, og så ud til mejeriet. Det går jeg da stærkt ud fra. Så ved jeg så ikke, om de planer om at tage den anden side også, eller hvad de gør derovre. Nu tager vi en dag i gang. Lidt ligesom dem. Men det kunne være rart nok, hvis det passer lige præcis med, at de blev færdige til, når jeg skal herude hente hende herude igen, så jeg ikke skal tænke alternativ rute. For det skal jeg gerne fra på mandag, der skal jeg gerne ud og hente hende herude igen. Og indtil da, så kunne jeg have sovet længe, hvis min datter... Det er den eneste uge, og jeg får lige 2 dage, jeg får lige lov til at smage på det. Lækkert, sov længe, yum yum, I love it, I like it, it's good for me. Og så kommer barnet og fucker det op. Damn you, underlig born. Men det går nok. Det bliver du nødt til, Brian, fordi du har selv valgt at få barn. Ja, yeah, det kunne jeg godt være, jeg selv har valgt at få barn. Vi har ikke valgt de konsekvenser, der kom ud af det at få barn, vel? Jeg har ikke valgt at så sige, søvnløse nætter, frem til jeg bliver 86. Nej, det var ikke det, jeg sagde ja til. Det bad jeg ikke om. Du må tage konsekvenser. Ja, du må få en lussing i dit ansigt på dig. Godt, ordentlig gravmaskine, sådan 24 tons eller 25 tons, så du vil dele med mig. Ordentlig gravmaskine, ordentlig. Jamen, jeg tager drej dog for helvede nu. Klokken er lige lidt i 14, så jeg er på vej over efter min total lokale lille tur der. Lille lokale tur. Den er jeg på vej over efter nu her. Jeg har ikke fundet afbud på den, og jeg har ikke fået noget i mellemtiden, som vi nok kan se. Nå, lad os lige starte med den. Lyskrydset nede i byen, der starter vi lige. Fordi det, jeg sagde i den tidligere, det var faktisk, at jeg var så heldig, at netop den vej før tankstationen, som jeg troede måske, jeg ikke kunne nå, den kunne jeg faktisk godt nå. Bortset fra, at der var en lastbil lige foran mig, som besluttede sig for, at jeg overhalte den ikke på vej ind mod byen. Men det var den sidste, eller den kunne ikke nå over. Den sidste bil, der kunne nå over, så lastbilen holdt først.
Så kommer jeg lige bagefter, og så tænker jeg, den er lige blevet rød. Så kan jeg nok godt lige nå rundt om lastbilen, og jeg stadig overvejer det, så sagde jeg til mig selv, jeg kan godt nå det. Jeg sad nemlig også og studerede vejen, den er lige der. Hvis han ikke havde stoppet ved stoplinjen, så havde jeg ikke kunne gøre det. Men det passer lige med, at han stopper ved stoplinjen. Jeg kører rundt om ham, og så kommer han ned, så undgår lyskrydset. Magnifik! 1 minut og 20 sekunder skulle jeg ellers have holdt, bare for at køre lidt længere ned ad vejen, og så komme hjem til mig selv. Og efter den, så vi ses efter den. Jeg går ikke ud fra, at der kommer noget, men lad os se på. Jeg har samlet min 14-tur op, min lille lokaltur, og jeg har sat den af igen. Jeg har trykket på filen af den her. Trykket på ny tur, og der kom ingenting ud. Intet, du. Filen er omvendt farvet hår, man gør godt. Så jeg er på vej over efter mine skolebørn, tuller stille og roligt herude af et år. Det går så fint. Jeg sad lige og tænkte en tanke. Hvad er det egentlig, der gør, at man vil stå op ved eneste morgen, overholde faste tidspunkter og alt muligt andet, nærmest køre som døder og HT for at nå frem i tide, for at udføre en anden mands eller en anden persons, en anden person, ja, en person, en personligheds drøm. Hvad er det, der driver en til at gøre det hver eneste dag? Frem for at jagte sin egen drømme. Hver eneste dag, så står du op, tager på arbejde, udfører de opgaver, du får leveret i hånden af den person, der har sin drømme. Altså, hvis jeg nu ikke sad her, så jagter jeg formodentlig min egen drømme, som jeg bare ikke ved, hvad er. Så derfor så sidder jeg her, og jeg kan utrolig godt lide mit arbejde. Men hvad får en til at gøre det hver eneste dag, hver eneste morgen? Frem for at sige, hov, stop, ej, ved du hvad, jeg gider ikke arbejde mere for dig. Jeg vil jagte min egen drømme, jeg vil sørge for min egen succes, jeg vil sørge for mig. Det fatter jeg simpelthen egentlig ikke. Folk på vejen, 20 km i timen, og så er der bare ingen folk på vejen. Jeg holder en gravmaskine, der spærer totalt af. Der er ingen folk på vejen. Hvad fanden er det for noget løgn at lukke ud, mand? Det er derfor, når vi så endelig ser sådan nogle skilte der, så respekterer vi dem, ikke? Jeg havde en i en gravmaskine, der sad og rystede på hovedet af mig i morges, fordi at jeg kørte i et lavt gear, omdrejningen gik højt. Men jeg kørte ikke stærkere, end jeg måtte. Og de havde ikke sat skilte op omkring fartbegrænsning eller noget som helst overhovedet. Så jeg sad og rystede på hovedet af ham indeni, uden at ryste på hovedet. Så jeg sad bare og holdt øje med ham. Han sad... Det er da meget fint. Tillykke med det. Du kan ryste på hovedet. Pas på, det ikke falder af. Altså, hvis der ingen skiltning er med det, så hedder den jo 50 km i timen. Men man må gerne tænke sig om. Jeg kørte 40 km i timen. Han sad inde i sin maskine, der var ingen folk på vejen, og der var ingen modkørende. Det ved jeg ikke, er det bare mig, der er forkert på en skal jeg helt ned på 20, fordi han sidder inde i sin gravmaskine? Det kan da godt være, jeg skal det. Men jeg respekterer jo ikke skiltene, når jeg kommer til sådan et punkt der, hvor man ikke har fjernet skiltene, når der ikke er vejarbejde, når der ikke er noget som helst, der egentlig bare er spærret af, for at folk ikke dumper i huller og sådan noget. Fjern dog lortet, så har vi måske en større sandsynlighed for at respektere det, end det står op fra I starter til en måned efter I er slut, fordi I ikke gider at komme og pille ind. Jeg er på vej over efter min skolebørn. Gud, det er nok lige jømme, om jeg var ved at glemme det en gang mere. Hvad er for noget? Jeg ved det ikke. Men det var fordi, at lige nu der sidder jeg og tænker på, at jeg skal lige nå dyrlægen på vejen hjem. Håber på, at det er torsdag, de er længe åben, fordi så kan jeg lige få noget til Kirsten. Men nej. Jeg ved det ikke nu, jeg har ikke været derhenne, men det er det, jeg satte sig lidt på. Så nu skynder jeg mig derhen, og det var derfor, jeg sad lidt i min egen verden. Skal bare skynde mig. Gud, der mangler noget. Hvad er det, der mangler, Brian? Jo, der mangler lige en slutning på min video. Så det er den, du får nu her. Jeg har sat skolebørnene af, har afleveret den sidste. Og det er i dag, jeg skal ønske dig rigtig god weekend. Og håber, du kommer godt ind i en. Håber, du får en rigtig god weekend med en masse fede underholdning og en masse fede oplevelser og alt muligt andet. Og hvis du så savner oplevelser, så kan du jo kigge forbi kanalen her igen. Lørdag søndag, tror jeg. Jeg skulle mene, at jeg streamer begge dage. Med mindre min datter, hun vælter huset. Så finder vi nok en anden løsning. Men det er det, jeg lige vil sige til dig nu her. Kan du have en rigtig, rigtig god weekend. Og så ses vi på mandag. Tusind tak, fordi du kiggede forbi. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbas. Moin så længe. Og hold den flyvende.